Hov, hvad er det for noget? Stop. Hvem er det, der kører så stærkt i min by? Det er bare mig i lynet. Nu kommer jeg og putter dig i fængsel over på Bumles skråtplads. Nej, vent. Fordi lige om lidt, så kommer mellemste lynet. Han kører meget hurtigere end mig. Nej, så kører vi videre. Okay. Hvem er det, der kører så stærkt i min by? Det er mig, den mellemste lynet. Nu kommer jeg og putter dig i fængsel. Inde i Bumles skråtplads. Nej, vent lidt, fordi lige om lidt kommer den største lynet, og han kører meget hurtigere end mig. Nej, okay, så skynd dig væk. Ja, okay. Hvem er det, der larmer sådan, I kører så stærkt i min by? Det er mig, den store lynet. Nu kommer jeg og putter dig i fængsel over i Bumles skråtplads. Nej, for jeg kører bare så stærkt, så du kan fange mig. Bumle. Ja, nu kommer jeg. Vi skal fange ham der. Okay. Vent lidt, jeg skal køre baglæns.